Hello guys, og velkommen tilbage. Jeg starter bare tutorial her med det samme. Jeg har set introen. Jeg starter med at prime mit øjenlåg med en Smashbox primer for at få basen til at sidde bedre fast. Jeg bruger en hvid øjenskygge base, så farverne virkelig kommer til at stå helt vildt meget frem. Det her, det er en Sleek Eye Divine Matte Bright palette. Jeg skal nok skrive det specifikke navn eller nummeret på det nede i beskrivelsen. Og tager den orange og kommer den i globen som den første overgangsfarve. Så går jeg videre til øjenlågsfarven og tager den lilla farve i paletten og pakker den på med en flad øjenskyggebørste. Og så er jeg virkelig for, at det bliver sådan totalt tæt, mega mættet lilla på hele øjenlåget. Og lader lige det inderste stykke være frit, fordi der skal en anden farve på. Jeg kommer der også en lille bitte smule op i den orange farve, for ligesom at tone det en lille smule sammen. Så tager jeg en anden Sleek palette, det her det er en Acid palette, og tager den neon orange farve og kommer den ind i min øjenkrog, og jeg synes, det var en vildt fed effekt. Med den gule farve fra Matte Bright paletten, altså den første palette, jeg brugte, tager jeg den og lægger den sådan lige over den orange farve, jeg kom på, for ligesom at gøre overgangen lidt blødere, lidt mere sådan solnedgangsagtig, og highlighter på mit brynsben med en mat hvid. Med en neon gul farve fra Acid paletten. Jeg ved godt, jeg hopper imellem paletter her, men det er de to paletter, jeg bruger. Kommer jeg den neon gul farve der, lige omkring det orange highlight inde i øjenkrogen. Med en mat lyserød pink creme øjenskygge fra Sephora, kommer jeg den i min våde kant, og ned imellem øjenvipperne og toner det sammen og ud og lidt ned med en syntetisk pensel. Og så topper jeg det med en neon pink. Og det her det er også fra Acid paletten. Og kommer den ovenpå. Mest for at give det et lidt mere pink skær dernede, sådan, så det ikke blev lilla. For jeg ville gerne have det lilla kun skulle være for oven, og det skulle være pink for neden. Jeg sætter også min våde kant med den samme øjenskygge. Med den her neon-orange farve, jeg brugte i den inderste øjenkrog, tager jeg en lidt mere fluffy pensel og kommer den oven på det orange og det gule, sådan lige midt imellem, meget let henover, for ligesom at lave en neon-farvet transition. Og så kommer jeg noget flydende eyeliner på. Det her, det er NYX Vivid Bright Eyeliner. Det er en halo, tror jeg. Det er sådan en pastel-banan-gul. Super fed farve. Og jeg tænkte, det vil jeg prøve i stedet for en sort. Fordi at det poppede bare på en helt anden måde, som en kæmpe kontrast til den her lille farve ved komplementær farve og farvecirkel. It was so pretty, men den crackede en lille smule. Her der kommer jeg sort eyeliner på den øvre halvdel af mine vipper, for ligesom at gøre det sort, hvor jeg kom imod med eyeliner. Og så toner jeg lige lidt med noget pink nederst. Og jeg mistede så klippet, hvor jeg tog foundation på. Her er et dårligt billede af det, og jeg starter med Gush Lumi Drops, Gush BB Drops, sætter det med min Sephora puder, og så over det hele lige en gang med min Maybelline. Og her er jeg så i gang med blush. Det her det er en lidt mere bronzetonet blush med shimmer i. Jeg tænkte, det ville gå rigtig fint sammen med mine overgangsfarver i globen. Fordi det er den her varme orange farve, som jeg er med at gøre. Jeg kommer mere ovenpå senere, fordi jeg var ikke helt tilfreds med, hvordan det så ud. Så jeg sidder og smiler akavet og swirler det rundt på mine æblekinder. Så highlighter jeg med MAC Light Skipet. Og I skal lige se, hvor artsy farty jeg er her. Kan I se det? Whoop, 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 whoop. Ser skide godt. Jeg ser totalt artistisk ud. Jeg kommer også med at highlight på senere, fordi jeg synes, der manglede noget. Men jeg prøvede på at holde det minimalt, og så blev jeg enig med mig selv om, at det var ikke nok. Så jeg highlighter, hvor jeg plejer at gøre, og så fortsætter jeg med bronzer. Det her, det er NYC Sun & Bronze i Montauk Bronze. Det er evighed siden, jeg brugte den. Og hold op, hvor kan jeg bare helt vildt godt lide den bronzer. Jeg synes godt nok, den er pæn. Så den kommer langs min hårgrænse, og lige en lille bitte smule ned over blushen, for ligesom at trække det hele sammen. Og så lidt på næsen, og lidt... Den kommer lidt over det hele, faktisk. Så går jeg videre til øjenbryn. Her der brer jeg dem lige lidt op, og så begynder jeg, lidt sjovt, anderledes end jeg plejer, at komme den lille farve fra mit øjenlåg i den inderste del af mit øjenbryn. Fordi jeg tænkte, jeg ville prøve noget nyt. Så det er det, jeg gør. Jeg bruger en meget lille pensel, så jeg har kontrol over det her, fordi det er en lille farve, og det var noget andet, end jeg nogensinde havde prøvet før. Så jeg bruger en lille bitte pensel, og ligesom sådan arbejder det helt ind imellem hårene, sådan så det kommer ned på huden under øjenbrynene. Og så fylder jeg resten, de sidste 2/3 af mit øjenbryn ud, med min NYX Micro Brow Pencil i farven Chocolate. Jeg tager mig bare tid til at sidde og få min øjenbryn til at være sådan semi-symmetriske. Mest fordi, at jeg også bruger den her lille farve, så ville jeg rigtig gerne have, at mine øjenbryn, de var
pænt symmetriske. Altså, tvillinger. De skulle ikke bare være søskende, de skulle være fucking tvillinger. Så det sad jeg og brugt rimelig lang tid på. Fordi jeg ikke havde nogen brow gel ved hånden, som var gennemsigtig, så brugte jeg bare noget random hårlak, jeg havde stående. Og meget forsigtigt, så jeg ikke forstyrrer den lille øjenskygge ret hen over min øjenbryn, sådan så min øjenbrynshår ligger, som jeg gerne vil have dem. Her bruger jeg nogle utroligt dramatiske øjenvipper, som jeg har brugt før. Jeg brugte det også i mit tutorial, hvor jeg sådan laver total rød makeup. Genbrugte dem her også, fordi de er bare skide gode til det her mere avantgarde-agt look, som jeg laver. Det her, det er så real-time application, skal jeg lige sige. Det var sådan her, jeg tog mine vipper på. Jeg har ikke speedet op eller noget som helst. Og det tog mig kun 1 minut, og jeg var pisse stolt af mig selv. Så jeg sidder bare lige sådan og prøver på at fjifle det på plads. Jeg bruger en sort vippelim for ligesom at tætne nede langs med mine vippekant, så der ikke er sådan nogle mærkelige huller ned til mine øjenvipper. Og det hjælper også, at jeg kom den der eyeliner på oven på vipperne, for ligesom at dække de gule eyeliner, som var kommet ned på vipperne. Så I kan bare lige sidde og beundre mig, kom vipper på, fordi jeg var simpelthen så stolt af det her, det skal med videoen, at jeg faktisk fik det på film. Jeg er også færdig nu alligevel. Tada! Så kommer jeg lige lidt mascara på for ligesom at blande mine vipper sammen. Og lige for at tage det sidste af den gule eyeliner, som jeg ikke kunne få af mine vipper. Så det er bare lige for at dække det, sådan, så det er helt sort. Jeg tightliner også mere for at bevare den her. Kan I se, hvor stive vipperne er? Men jeg tightliner. Her der bruger jeg en anden NYX Vivid Bright. Den hedder Fire, mente jeg. På en ren spoolie og bruger den som mascara på de nederste vipper. Igen, fordi jeg gerne vil bevare det her pinke-røde tema på den nederste vippekant. Ikke noget sort, det skal bare være pink og rødt. Det var det, jeg ville have, og det var det, det blev. Så bruger jeg en blush mere her. Den er også fra Estée Lauder. Det er en pure color blush, og den er mere pink. Der er også lidt shimmer i, så jeg har en totalt glødende ansigt, og det ser skide godt ud. Og jeg kommer bare lige den her lige på midten af æblekinderne, for lige at give det et ekstra pop. Kan I se, jeg synes, der mangler noget. Jeg sidder og overvejer, hvorfor en læbestift, jeg skal have på. Og så kom jeg faktisk min MAC Heroine på. Det er helt vildt lang tid siden, jeg har brugt den. Jeg tænkte, det skal jeg da gøre. Så den kom jeg på og gjorde lige kanterne sådan helt perfekte med en læbepensel. Igen, gør meget ud af at gøre det symmetrisk, fordi jeg her går ind med den samme øjenskyggebase, jeg brugte i starten af videoen. Og kommer den lige på amorbuen og lidt ned af den øverste læbe. Og så også på midten af den nederste. Og det er fordi, at jeg gerne ville gøre basen lidt lysere der, fordi at jeg topper det med den neonorange øjenskygge, som jeg også brugte i min inderste øjenkrog. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg synes, det kunne se mega sejt ud. Orange og lilla ser bare skide godt ud sammen, synes jeg. Og det var det, jeg tænkte, at jeg lige skulle prøve. Så derfor symmetri er vigtigt, når du gerne vil have noget, som skal være ligeligt fordelt. Sådan både øverst og nederst og til højre og venstre. Så det tog mig rimelig lang tid. Det sidste touch med highlight her, det er at blande en guld og en lidt mere rødlig brændt highlight og komme det på min kindben. Jeg kommer det på den allerøverste top af min kindben. Jeg kommer det ekstra ned ad næseryggen også. Og så kommer jeg det på lige ovenover min øjenbryn for ligesom at sørge for, at det ikke kun er den nederste del af mit ansigt, men faktisk hele ansigtet, som har glød her. Og så er jeg faktisk færdig. Det tog længere tid, end det lige gjorde i videoen her, det vil jeg gerne indrømme, men jeg synes, det blev super fedt. Jeg synes, det ser kanon sejt ud. Jeg elsker, at det er et helt mat look, og at der ikke er noget glimmer. Så ja, det var alt for den her video. Husk at tjekke beskrivelsesboksen for en kæmpe lang produktliste. Like videoen, hvis I godt kunne lide den, og så ses vi igen i min næste video. Tusind tak, fordi I gad at kigge med. Hej!